Okay, alle sammen, der er intet at være bange for. Vi har det hele under kontrol. Goddag, og i beskyttelsesindustriens modige mænd og kvinder, jeg vil så gerne se jer danse. Det er Ghostbusters. Lad os give dem en varm New York-velkomst, okay? Boop. Velkommen til New Yorks kronede dag. Hyg jer! Skal vi skrue lidt op for niveauet? Sådan! Så er det godnat, kirkespænster! Som levende, for jeg vil ikke kunne lide jer. Specielt ikke dig. Kom så, vi må spare på kræfterne. Kom afsted. Kom nu, han slipper væk. Jeg holder dem væk. Vi ses derinde.